Okay, it's a toy. It. Ouais, c'est le nom, mais il est très bien. Et ça parle, c'est vrai qu'on dit. Mais dès que vous parlez, si ça m'a dit, vous parlez, vous. Det er det forhold, sådan, det er noget af mit gamle tøj, så jeg selv syede det ud af, og sådan noget helvede til. Altså, undskyld mit sprogbrug, men altså. Men nu skal I se en fed t-shirt, jeg har fået lavet. Nu skal I se en fed t-shirt her. Verdens fedeste. Også en, jeg selv har syet. Ja. Hvad står der? Ja, selvfølgelig. Der står der. Ikke Oliver Genser. Seiflet Genser. Ja, det står der faktisk. For verdens fineste trøje. Ja, det er min gamle. Ja, det er en af mine gamle trøjer fra Danmarks et eller andet. Jeg ved ikke. Men resten har jeg selv tid på. Men flot det er det. Det synes jeg selv, men altså. Nu kan I lige få lov at nyde billederne. Man skal være stolt af der, hvor man kommer fra. Og vi er ude. Tak.